Goddag, jeg har valgt Van Heimweg fra Arkitektgruppen Van Heimweg. Kan det passe, at I er Carlo Ladefod? Ja, jeg er Carlo Ladefod. Vi er ikke så formelle her i provinsen. Jeg har et sted, vi kan holde vores møde. Skal vi finde et varmere sted? Ja. Jeg er Adam Sækker fra Faaborg By News, og jeg står hernede på turistkontoret, som ligger på den gamle banegård. Det var tanken, at turistkontoret skulle flyttes op på torvet, men den plan er cancelet. I modsætning til skal kontoret blive liggende, turistkontoret her, og der skal være udbredt aktivitet på den gamle banegårdsplads. Jeg har fået lov til at overvære mødet mellem entreprenør Ladefod fra det store europæiske entreprenørselskabet Böhmer og Ladefod og arkitektgruppen Van Heimweg, som skal sidde med den første spæde spadestik til planlægningen af den nye aktivitet her på banegårdspladsen. Så nu er vi her. Der er plads der. Ja. Skal vi se, hvad der skal ske, så jeg kan danne mig et indtryk op, jo? Ja. Busserne skal, garagen lige skal rives ned, så du får lavet et hul i jorden og lave et underjordisk terminal. Okay. Hvor busserne kan køre ind, så de ikke, og hvor de så ikke behøver at bakke ud igen. Og P-pladserne, de er også lagt ned under jorden, men det fordobler så også P-arealet. Og jeg går ud fra, at postens biler også skal have deres P-kælder, samt at deres gamle postkontor i det mindste skal kortes ind for at lave plads til toget. Ja, det er planen, at der skal laves plads til toget ved at flytte postens P-plads. Ja. Og der er allerede et firma, der har interesse i at åbne en restaurant i bygningen. Hvor mange etager skal P-garagen så være på? Min ordre for kommunen er på 2 dæk. Ja. Og med spørgsmålet er, om vi skal lave en op- og nedkørsel, eller vi skal lave en separat kørsel til P-pladsen. Hvor meget trafik forventes der efter, at Retsmuseet åbner Nationalparken af en realitet, samt at det gamle bryggeri genåbner? Der vil der være en opgang i turistsæsonen. Ja, det er jo klart. Vi regner med, at der kommer autocamper, motorhomes og biler med campingvogn. Men planen er, at vi så rykker det øverst op, i at busserne de kører alligevel ikke så meget ferien jo. Jeg tror, vi nøjes med den ene rampe, og så laver 2 brede spor og 2 lidt smallere, og til det stjæler vi taxipladser og flytter den ned noget. Ja, det er også tanken samt, at vi skal vi genbygger forsiden af stationen, som så ud i gamle dage. Dog stadigvæk med trafik. Ja, så er den store flade vil være nydelig. Og så med lettere pænt friseret beplantning med flagstanger og gamle gadelamper. Så er det meningen, at stilen for forsiden matcher perronsiden, fordi der skal anlægges diverse butikker på arealet efter skinnerne. Blandt andet bageren fra Søndervej vil gerne flytte. De har problemer. Jeg skal sørge for at lave et hyggeligt butiksområde. Det er helt sikkert. Det lyder rigtig godt. Hvad siger du til, at vi går ud i byen og spiser og så snakker videre om det? Ja, men jeg ringer lige til min kone og siger, det gør vi. Beplantning med flagstænger og gamle gadelamper. Ja, hvad mener du med beplantning? Beplantning. Hvad mener du med det? Det er planter og pis og græs. Træer. Jeg tror, at der kommer nogen nu. Værsgo. Goddag, mit navn er Walter Van Heimweg fra arkitektfirmaet. Ved du hvad, Carl? Jeg synes, vi skal tage ud i byen og drikke på det. Er du klar? Fucking knock on, come on. What are you looking at, man? What are you looking at? My name is Carlo. I'm being held against my will.